Det er ekstremt voldsomt at stå så tæt på. Det er smukt på en meget, meget brutal måde. Det, man ikke fornemmer i tv, når man ser billederne der, det er jo først der sønderflænser, som trykker på ens trommehinder. Det er så rystelserne i jorden, som selvom vi står på 1200 meters afstand, føles som et lille jordskælv, forplanter sig op igennem ens knæene ryster, mellemgulvet ryster, så er det synet op med, hvad der svarer til en 60-70 meter ned under, ligner en skærebrænder bare i gigantisk størrelse, og så forsvinder det her på 300 tons op igennem, og det hele overstået på omkring 30 sekunder. Det er næsten uvirkeligt at stå så tæt på.